Julebyen Tønder. Åkanden sat i vandet igen. Mandag morgen blev åkanden sat i vandet igen foran Hostrups Hotel. Kranbil, gummibåd og dygtige medarbejdere fra Arkil fik de godt 3 tons tunge springvand bukseret ud på plads i vandet. Åkanden er en del af julebelysningen i Tønder. Lyset kan tydeligt ses ud fra den trafikerede Kongevej. Ifølge juleudvalget i Tønder Handelsstandsforening bliver belysningen monteret hurtigst muligt i åkanden. Julebyen Tønder er berømt for sine julehytter og flotte belysninger. Derudover så har butikkerne åbent hele ugen igennem, også hver lørdag og søndag til kl. 16, til og med den 23. december. Julehytterne har åbent til kl. 17 dagligt. Se mere om julebyen Tønder og arrangementerne i julen på Tønder Handel, Facebook, Instagram og Twitter. Ja, i Tønder, julen begynder. Kommende søndag vækkes byens egen julemand i år. Det er en blå otthavn med, efter at have kæmpe arbejde, så det er ja, nu har vi ikke det, vi er i ferie med.